Den hollandske sociolog Hofstede, han lavede på et tidspunkt nogle større undersøgelser. Det gjorde han, da han arbejdede for IBM. Og det, der er specielt ved dem, det er, at det er den største undersøgelse, der har været inden for det her område igennem mange, mange år. Og der er ikke lavet nogen større siden. Den er godt nok gammel, men den virker faktisk stadigvæk. Og den dækker mere end 70 lande. Vi kan bruge det salg service til at se på sådan nogle forhold som for eksempel, hvordan skal man behandle medarbejdere, hvis man har datterselskaber, hvordan man skal behandle sine forretningsforbindelser, hvordan man skal prøve at kommunikere med sine kunder i andre lande end lige for eksempel Danmark, fordi der er meget stor forskel. Det er det, vi skal se lidt nærmere på. Den her metode, den kommer altså fra en virksomhed, IBM. Og det vil sige, at den er ikke det, man kalder repræsentativ. Vi kan ikke bruge den på tværs og sige, at det gælder for alle mennesker. Men der er bare ikke nogen større undersøgelser, der har været siden da. Det, som Hofstede han kigger på, det er 4 dimensioner. Han kigger på magtdistance, struktureringsbehov, forholdet mellem individualisme og kollektivisme, og så forskel mellem det, man kalder maskulint og feminint. Magtdistance, jamen det betyder, at hvis vi ser stor magtdistance, der ser vi et land, hvor rangorden det er naturligt. Man har kraftige hierarkier. Magten er ulige fordelt. Der ser vi, at underordnede de modtager direktiver, og privilegier og statussymboler de gives kun til chefer. Og man har også en centralisering af magten. Den lille magtdistance, det er omvendt. Her er alle mennesker lige. Vi har en flad struktur. Medarbejderne de er væsentligt mere selvkørende, og underordnede spørges gerne til råds, når de har ekspertise på området. Der er få individuelle privilegier og statssymboler, og magten er helt generelt decentraliseret. Forholdet mellem individualisme og kollektivisme. Individualismen, det er der, hvor vi ser, at jeg har overtaget. Man kan godt selv tage vare på sig selv. Vi ser individbeslutninger, at man selv tager beslutninger om forskellige forhold, og ansættelser for fremtid, det sker på baggrund af individuelle færdigheder. Vi har også individledelse, at man er selvledende, og opgaven betyder faktisk mere end personen. Kollektivisme, der har vi det store vi. Man tager vare på hinanden, man går meget op i gruppebeslutninger, og ansættelser for fremtid, det sker ud fra et gruppehensyn. Og det vil sige, at hvis der er nogen i gruppen, som ikke kan fungere med en person, jamen så bliver personen faktisk ikke ansat. Vi ser også her, at det er gruppeledelse, at det er selvkoordinerede grupper, som selv går ind og tager ledelsesretten. Og her betyder personen faktisk mere end selve opgaven. Det med maskulin og feminin, det skal ses på den her led, at maskulin de går meget op i materialisme, selvhævelse og indbyrdes konkurrence er meget vigtigt, og mændene er dominerende i kulturen. Man lever for at arbejde, og lederne de står som værende beslutsomme. Og konflikter det løses ofte ved kamp, og man satser rigtig meget på kvantitet. Det feminine, det som vi også betegner som humanisme, der har vi omsorg for andre, ligestilling mellem kønnene, i hvert fald i større grad. Man arbejder for at leve, lederne de bruger intuition og tilstræber enighed, konflikter de løses ved et kompromis, og man satser rigtig meget på kvalitet i stedet for. Det kan for eksempel være, at man går meget op i, at det er vigtigt, at man laver et godt, seriøst stykke arbejde, frem for at man bare bliver færdig. Usikkerhedsundvigelsen, det er også det, vi kalder som struktureringsbehov. Med en stor usikkerhedsundvigelse, der føler man sig truet af usikre situationer. Man støtter sig meget til regler og faste strukturer, for eksempel at man har en manual, som kan give svar på hvad som helst, hver gang man kommer ud i en ukendt situation. Man tror rigtig meget på ekspertise, og hvis ikke man ved nok om det, så henter man eksperter ind til at kunne give de her råd, som man har brug for. Der er behov for en vis travlhed, og motivation det skabes gennem tryghed. For eksempel at man har tryghed i ansættelsen eksempelvis. Og man ser generelt en meget stor modstand mod nytænkning, altså at der er nogen, der går ud og udfordrer de her regler og faste strukturer. Omvendt, når det gælder den lille usikkerhedsundvigelse, der ser man verden så fuld af muligheder. Regler, det er overhovedet ikke fast, og de ændres, hvis ikke de fungerer. Man tror i det hele taget meget på sund fornuft, og har til gengæld så også et behov for eftertænksomhed. Netop for at tænke efter, jamen virker det ikke, og hvis ikke det virker, så må vi prøve noget andet. Og meget af motivationen sker her gennem præstationer, altså når man præsterer et eller andet, så prøver man hele tiden at søge videre og videre og videre. Og her er man meget åben over for nytænkning. Det er faktisk meget vigtigt i den her sammenhæng.
Hvis vi ser på de forskellige lande, så kan vi se, at Danmark det er et land, der har en lille magtdistance og et lille struktureringsbehov. Og man kan prøve at sammenligne os i forhold til andre lande. Og igen skal vi tænke på, hvad sker der, hvis vi skal eksportere til de her lande, eller man har nogle samarbejdspartnere, og den måde, man kommunikerer på. Og der er altså meget stor forskel på at se os i forhold til, hvis man for eksempel skal eksportere til et land som Mexico, eller til Singapore, eller til Israel i det her tilfælde. Hvis vi kigger på det maskuline feminin, så er det igen tydeligt at se, at vi har Danmark i øvrigt sammen med de nordiske lande. Og der er meget stor forskel på i forhold til sådan noget som Japan, i forhold til Chile, i forhold til for eksempel sådan noget som Irland. Jamen der er en masse forskel mellem de her forskellige lande. Og det er igen i forhold til, hvis I nu skal ud og have en samarbejdspartner og eksportere til her land, så bliver man nødt til at sætte sig ind i, hvordan deres struktureringsbehov er, om det er et maskulint, et land, der kigger meget på materialisme, i forhold til et land, som er meget feminint, altså som bærer sig meget på humanisme. Det her med magt og individuelt kollektiv. Vi kan jo sætte Hochstedtes sammensætninger på alle mulige lederkanter. Altså man kan tage de forskellige og blande dem sammen på kryds og på tværs. Når det gælder det her magt i forhold til individuelt, det kollektive, så igen kan vi godt se, at Danmark skiller sig for rigtig mange lande. Og det gælder igen, at man bliver nødt til at sætte sig ind i, hvor er de andre? Hvad er det for en form for magtdistance, de dyrker? Hvad er det for en form for kollektivisme, respektive individualisme, som de dyrker de pågældende steder? Hofstede han deler på baggrund af de her kulturer op i nogle 3 hovedgrupper. Han ser den nordeuropæiske gruppe, de er individualistiske med en lav magtdistance. Han har også den latinske, stor magtdistance og stor struktureringsbehov, og den orientalske, kollektivistisk med stor magtdistance og et lille struktureringsbehov. Alene her kan vi se, at der er meget stor forskel på, hvis vi skal for eksempel eksportere eller samarbejde med for eksempel de latinske lande, eller hvis man vil ud til Asien. Han deler det videre op i nogle undergrupper. Den skandinaviske, det er individualisme og meget lav magtdistance, som sagt. Så har vi den germanske. Vi skal tænke på et land som Tyskland, det er en af Danmarks største samarbejdspartnere. Men her ser vi, at der er trods alt en moderat individualisme og en lav magtdistance. Men til gengæld så er de meget maskuline og har et stort struktureringsbehov, og det er for eksempel til forskel fra Danmark. Det gælder så også den angelsaksiske, hvor vi har en meget stor individualisme, altså det minder meget om Danmark, og de har også et lille struktureringsbehov, men de er meget maskuline. Og så er der stor forskel til det latinske, og også til det orientalske, altså Asien. Så der bliver man nødt til at lige se på, hvad skal man egentlig gøre, fordi der er stor forskel på, hvordan vi kommunikerer med de forskellige lande, og hvordan vi skal kommunikere. Vi kan ikke bare tage en markedsføringskampagne i et land og overføre til et andet land. Danmark som land, jamen vi har en meget lille magtdistance, vi har et meget lille struktureringsbehov, vi betragtes som værende meget feminine, altså vi går meget op i det humanistiske, og vi har en moderat til høj individualistisk kultur.